Here at Marcellusborg, there are 25 boats with people living all year around. One of them is Sophie Heiberg. Men velkommen ombord og kom med indenfor. More and more people are choosing to live on boats for many different reasons. Det var nok en blanding i, at der skulle ske noget andet i mit liv, og jeg ville gerne have noget mere eventyr ind i min hverdag. Så at købe en båd var for mig at sætte mig meget mindre. At vide, at jeg egentlig sagtens skulle tage mit hjem og flytte det, og jeg kunne få alle mulige andre oplevelser i mit hjem, end jeg kunne få i en lejlighed. Herinde er mit lille badeværelse. Der er et siddebadekar. Og ellers så er der bare alt, hvad man behøver. Det er faktisk ret stort af, at det er på en båd. Det er mit soveværelse. Der er et rigtig, rigtig dejligt vindue, som jeg nogle gange, alt efter hvor jeg ligger i havnen, så nyder jeg enten solopgang eller måske solnedgang. Noget af det bedste ved at bo på en båd er det her med, at man er så tæt på naturen. Bringing people closer to nature is also one of the purposes of Living Boats Aarhus, an association created in 2017. Jan Krankje has been the chairman of this association since it was founded. From the beginning, it was our purpose to create a new maritime district in the inner part of Aarhus. Our project area is this, and here we will make the first space for around 17, 18 boats, then you will see not only concrete and the dome, but you'll see boats, you'll see people, and we have many people on waiting lists, so we could even fill it up from tomorrow. There is definitely this increasing interest of living on a boat. Our project is a gift to Aarhus. The Living Boats Aarhus community has grown to 320 people this year, and with their new project, they are trying to reduce the waiting list by providing new boat spots. At Marcellusborg Harbour, you can feel the sense of community. Det er jo sådan en kultur på en havn og et sejlerliv, at man hilser meget på hinanden. Her der føler jeg faktisk overhovedet ikke, at jeg bor alene, fordi at jeg kender alle dem omkring mig, og går jeg bare lige ud, jamen så er der nogen, der siger hej. Og det var nok også noget af det, som gjorde, at jeg valgte det her, fordi jeg vil enormt gerne bo et sted, hvor man kender hinanden, og hvor man har et fællesskab. Hvis jeg skal tænke på fremtiden, så tror jeg lige nu, der kunne jeg slet ikke lige se mig selv flytte tilbage i en lejlighed. Jeg kunne sagtens forestille mig at bo på Nanook i mange år, og håber på, at det er det, jeg skal. Det må tiden vise.